vi afsted til Catania Spring Cup for araberheste. God start for nummer 2, Rogozza. Også nummer 5, Niran er pænt afsted. Så er vi også ude i banen nummer 5, Murjan. 4 Murjan er det selvfølgelig endnu længere ude. Nummer 7, Chumo Kadabia. Men derfra med nummer 5, Niran til føring med 2 Rogozza som den nærmeste. 7 Chumo Kadabia op som tredje hest. Så følger nummer 6, UAB Shaka. Så er det nummer 3, Anagorn Set Regula. Et Winston Rocket nede i feltet, men der fremme så er det 2 Rogozza. Rigtig store forskydninger i positionerne. 2 Rogozza med 5 Niran baser. Så er det nummer 7 Chumo Kadabia, der går lidt tættere frem nu. Med som 4 nummer 3 Anagorn Set Regula. Så har vi lidt ude i banen den skimle nummer 6 UAB Shaka. Et Winston Rocket indvendigt for den. Og 4 Murjan, den sidste nu. Men 7 Chumo Kadabia op til nummer 2 Rogozza. Så følger nummer 5 Niran derefter. 3 Anagorn Set Regula indvendigt. Så er det et Winston Rocket mellem heste ude i banen nummer 6 UAB Shaka. Og 5 Murjan fortsat den bagerste. 7 Chumo Kadabia gik langt ud i svinget her. Det er 2 Rogozza, der blev inde på rails. Så har vi nummer 5 Niran midt i banen. Inden der afgjort endnu her i det sidste løb på Klampenborg den eftermiddag forbeholdt araberhestene. Hvem skal vinde? 4-5 heste nærmest side om side. Nummer 3 Anagorn Set Regula prøver ind i banen. 5 Niran er gået frem midt i banen og udvendt nummer 1 Winston Rocket. 2 Rogozza har udspillet sin rolle, og sammen havde nummer 7 Chumo Kadabia. Det er nummer 5 Niran, der går frem. 5 Niran og et Winston Rocket. Den med bedst fart ned mod stregen. Det ligner vel nummer 5 Niran. 5 Niran ned mod stregen. Angribe står hårdt af nummer 1 Winston Rocket her til slut. 1 Winston Rocket når måske forbi.